Hej, mit navn er Sean Fitzgerald Kort. Jeg er taget en tur til Barcelona, hvor Ford har taget de her tre modeller frem, som er en E-Transit Courier, en E-Transit og en E-Transit Custom. De her to har jeg testkørt tidligere, og den her gang er det blandt andet den her, som jeg lægger ekstra fokus på. Fordi det er nemlig en helt spritny varevognsmodel fra Ford af, hvor man kan jo sige, jeg vil nærmest kalde den en Postman Per-bil, fordi at den simpelthen ligner den og vækker minder fra barns ben af. Det, der er interessant at se, det er, at vi kender det her fra E-Transit Custom, altså grillen. Så man kan sige, når den stilles op ved siden af E-Transit Custom, jamen, så er der jo et eller andet sted en rød tråd i den flåde, man eventuelt måtte have. Den har 17 tommer på futterne hernede. Og en af de interessante features på den her model, det er, hvis vi prøver at gå herind, åbner sidedøren, og lad os sige, at vi har nogle store brædder, og arbejder for eksempel inden for håndværkerbranchen, eller hvis vi, lad os sige, at man er vinduespudser og skal bruge en stige, jamen så er der faktisk et rum her, et lille skab, kan du kalde det, som du kan åbne, og så ryger du simpelthen ind i førerhuset, sådan at du simpelthen har brædderne igennem, eller du har din stige igennem, og det giver dig jo en masse nye muligheder, sådan at det ikke skal stikke ud bagved. Det der også er herinde, for at hvis nu det er mørkt, jamen der har du LED-lys heroppe, som du netop har 100% overblikket inde i lastrummet. Jeg kan lige prøve at vise jer også, hvis du kommer med her. Når vi åbner bagtil, sådan der. Grunden til, at jeg har taget en kasse med her i dag, det er fordi, at der er mulighed for at have op til 700 kilo i lastrummet. Og hvis man har en krog på, jamen så har du mulighed for at have en trailer med en vægt, der svarer til 750 kilo. Sådan der. Men skal vi ikke bare hoppe ud i det og så tage en testtur? Det er jo klart, når vi er på farten, jamen, så er det jo altid godt også, at os travle mennesker kan oplade vores mobiltelefon. Og der er der faktisk mulighed for at kan oplade den på den her ladestation, som der ligger lige her midt i førerhuset. Så for der er ikke noget værre end at have en mobiltelefon, der ikke er opladt, når vi kommer fra. Så er vi ved at være klar til at testkøre den her E-Transit Courier. Men inden jeg kører, så vil jeg lige tjekke om mit rat det er indstillet korrekt. Vi skal jo gerne sidde komfortabelt, når vi skal ud og køre i de her omgivelser. Nu er rattet perfekt, så skal vi selvfølgelig også have et armlæn. Nu mangler vi bare lige min kaffe latte, men den tager vi senere på en spansk fortovscafé. Så men lad os køre. Som sagt, det her det er en elektrisk ny varevogn fra Ford af. Og E-Transit Courier, bedre kaldt Postman Per i min terminologi, der er jeg sikker på, at jeg kunne få en oplevelse med en af mine børn i forhold til, at man kan sige, at det er en Postman Per-bil. Men nok om det. I bilen, altså her i førerhuset, jamen der har jeg en 12-tommers skærm, hvor jeg kan blandt andet se min driving modes, jeg har driver assistance, jeg har selvfølgelig min radio, jeg har navigation. Hvad angår de forskellige driving modes på den her nye E-Transit Courier, jamen der er der 4 forskellige driving modes. Du har normal, du har eco, du har sport, og så har du slippery. Og forskellige andre features. Det, der er rart herinde, det er ligesom i alle mulige andre håndværkerbiler, jamen så er der selvfølgelig plads til ens kaffekopper. Du har heromme bag ved mig, der har jeg knagerækkerne, hvor jeg kan hænge min jakke og
min kollegas jakke, eller hvis jeg har et familiemedlem med i bilen, så er der mulighed for at hænge jakkerne her. Som jeg nævnte tidligere, så er det klart, at hvis man skal se det fra et forretningsmæssigt perspektiv, jamen så er det jo smart, at man et eller andet sted kan have så lille en vogn, og så alligevel have store brædder eller en stige eller et eller andet med i vognen, på grund af, at man har den her lille luge eller skab, eller hvad vi nu skal vælge at kalde det, inden for lastrummet af. Så det der også er at sige omkring den her, det er, at der er 300 km range på den, hvilket jo er perfekt, hvis man skal køre rundt i nærmiljø og lokalmiljø, og for den sags skyld også længere strækninger, så kan man jo bare tage 100 km, når man er ved at løbe tør for juice. Så som I kan se bagved mig herude til siden, jamen, så kører vi jo i Barcelona lige nu, hvor det faktisk de sidste 3 uger har regnet, hvilket er helt crazy. Spanjolerne har virkelig været frustreret over det, men i dag, hvor vi skal testkøre den her, jamen der er det, at der er mere eller mindre høj solskin. Så velkommen til Sunny Side of Life.